Hej YouTube, og her kommer der et giveaway herinde på CSGO, som I nok kan se, og jeg ved godt, jeg silver IV, det er ikke så meget, men ja. Jeg vil simpelthen lave giveaway. Jeg skal i gang med den her kanal nu. Den har stået stille i noget tid, så vil jeg i gang med den. Det jeg har chance for at vinde, det er en AP Saphiremas, som I kan se her. Jeg tror den er fra Brix ny, det kan jeg lige tjekke. Nej, den er lidt slidt, det er ikke så slemt. Og så Glock i stat track, og en lille Griffin her. Og det er jo rimelig godt, men så kan jeg også lige vise min inventar. AK Vulcan, Cyrix, Kniv, P90, Fabriksny, AP Asimov, kampbenzine, som der ikke er kampbenzine, der er en bug med det. Jeg tror, den er lidt slidt, den der, og men det er simpelthen det eneste, jeg skal, da I skal shoppe. Skriv jeres Steam-account eller jeres trade-link. Det styrer I selv. Men YouTube, jeg håber, vi ses i YouTube-chatten. Vi ses.